flyvemaskine har den bemaling, som man får ud i dag. Og den blev lavet i forbindelse med overflyet, som blev lavet fra Dannebrog. Og den lander her. Ja, det var ikke så altid. Det er faktisk fordi han er tæt på at nærme sig lydmuren. Det er simpelthen så smukt.